Ja, det her det er altså Samfundsoffice om hvordan vi løser den økonomiske krise. Min problemformulering hedder, hvilken økonomisk politik vil være mest passende til at skabe vækst på nuværende tidspunkt i Danmark. Og hertil der har jeg så tre underspørgsmål. Et redegørende, et undersøgende og så et diskuterende, hvor jeg vil redegøre for de forskellige økonomiske skoler og hvordan den dagsaktuelle økonomiske situation ser ud i Danmark. Så jeg undersøger, hvad den danske tradition er for anvendelse af økonomiske politiske værktøjer. Øh, og så vil jeg diskutere, hvilken økonomisk ideologi der vil passe bedst ind i den aktuelle dansk økonomiske sammenhæng. Og for at lægge ud med de økonomiske skoler, så har man monetarisme og keynesianismen. Monetarismen den lægger stor vægt på pengenes rolle, og inflation den er også topprioritet. Og det er Milton Friedman, der egentlig er den mest kendte person bag den her teori. Og så det vigtige her er også, at staten den skal overlade økonomien til markedet. Og så er det vigtigt at holde balance i budgetterne. Og så en stor offentlig sektor ses egentlig også negativt her. Men keynesianismen den er egentlig sådan lidt en modsvar til den her lidt klassiske teori, hvor at det egentlig er staten, der skal styre økonomien, og selve finanspolitikken den er meget ekspansiv, inspireret, og i forhold til monetarismen der er meget kontraktiv. Og ja, så er det offentlige investeringer og sådan noget, der skal sætte gang i økonomien, og så skal man føre en meget ekspansiv finanspolitik i, hvad kan man sige, i hårde perioder, og en meget, måske en mere kontraktiv finanspolitik i gode perioder for at tøjle økonomien. Og hertil så kan man så sige, at der er nogle supplerende økonomiske skoler i form af merkantilisme, som går ind for, at man sådan eksporterer mere end man importerer. Det er sådan en af de ældre økonomiske teorier. Så er der også marxisme, som egentlig er et modstykke til kapitalismen, og kapitalismen den tror meget på markedet som et regulerende værktøj i økonomien. Ja. Og så for at fortsætte lidt videre til hvordan den dagsaktuelle situation er i Danmark, så bilag 4 fortsat økonomisk fremgang, som fra dansk statistik, eller Danmarks statistik, så viser den, at der er en stigning i den danske BNP i 2015 på 0,4%, hvor de primære årsager bag det er husholdninger, eksport og bruttoinvesteringer, men der er egentlig et uændret offentligt forbrug, og hvis man skal sammenligne det i forhold til 2014, så var der en fremgang på 1%, hvor årsagerne det så var industri, servicebrancher rettet mod erhverv, der så var de primære årsager. Så der er i hvert fald sket en ændring der. Og så nævner den egentlig også, at der er en større økonomisk fremgang, hvis man kigger på BNP i resten af EU og også egentlig USA i forhold til Danmark. Og Dansk Industri de har egentlig også lavet en prognose, der viser, at eksport på årsniveau i milliarder kroner, den er faldet drastisk fra 2014 til 2015, som man kan se her, hvor det så egentlig skaber mulighed for at der er 24.000 jobs i Danmark, der kan gå tabt her. Gini-koefficienten, for at kigge på lidt med lighed, så er den også faldet, hvilket så er positivt. Vi er blevet mere lige, kan man sige, hvis man kigger på de tal her. Beskæftigelsen, som så er fra 2015, den er på 73%, og så er arbejdsløsheden på 6,3%.
som hvad kan man sige måske er relativt højt i forhold til hvad Danmark er vant til. Men hvis man lige skal se på nogle delkonklusioner, som der også bliver lavet i en artikel inden fra DR, der konkluderer på hvilke der egentlig er de vigtige tal i en økonomisk dansk sammenhæng, så er det økonomiske vækstskøn, det er egentlig blevet nedjusteret op til flere gange. Og her der kan man se, at det egentlig er blevet nedjusteret til det halve. Så der er fremgang, men den er i hvert fald ikke lige så god, som man egentlig går og håber på. Og det private forbrug, det går heller ikke så meget frem. Vi holder mere på pengene. Boligmarkedet, det kommer til at se nogenlunde godt ud. Der er store prisstigninger. Arbejdsmarkedet, der er også lavere ledighed, og den private sektor, den vokser også. Og så er der egentlig også overskud på de offentlige finanser. Og så er der også et udsigt til 1,8% i en BNP-stigning i år 2014. Den her artikel, den er så også fra 2014. Den er lidt gammel også. Men for også at gå videre til næste, så skal jeg undersøge, hvad den danske tradition er for anvendelse af økonomisk politiske værktøjer. Og her til der var egentlig at tage fat i, hvad kan man sige, den sådan mere eller mindre sådan lidt historiemæssige hvilke regeringer der har siddet, og hvordan de så lige har båret sig ad og så skabt den her tradition vi har i Danmark. Og det starter egentlig tilbage ved det man så kalder hovsapolitikken, der så er fra 1973 til 82, hvor det så var primært en socialdemokratisk regering der styrede her, og den her periode den var egentlig præget af meget ekspansive finanspolitiske tiltag, og det var helt specifikt sådan nogle periodiske devalueringer, der så skulle have formål til at ligesom forbedre betalingsbalancen. Så det er også meget keynesianistisk inspireret med at staten går ind og prøver at styre økonomien her. Men så i 1982, hvor der kommer en konservativ også venstre regering til med Poul Schlüter i spidsen, der begynder man så det man kalder opretningsstrategien, hvor man går ind og går over til en lidt mere monetaristisk inspireret kurs, hvor at man begynder at kigge på de lidt større sammenhænge, så man går ind og går ind og bestemmer, at man skal have fastkurspolitikken, hvor den danske krone bliver egentlig låst fast af D-marken. Det var primært inflation, der skulle forbedre sig, hvilket monetaristerne egentlig går meget ind for at have en meget stabil og lav inflation. Og ja, hele vejen rundt prøver man også at balancere budgetterne meget mere. Ja, så for at gå videre til hvad kan man sige, næste periode, så er der stabiliseringspolitikken, som Poul Nyrup han førte, hvor der førte man lidt videre i samme stil, som man egentlig havde gjort under genopretningspolitikken, men man begyndte måske at også implementere lidt nykeynesiansk inspireret politik ind i det, og det var her der var det særlige makropolitik der blev brugt, hvor man ville tilpasse sig omstændighederne for at stabilisere den økonomiske udvikling, og så tog man også fat i finanspolitikken for at sikre, at man forblev i balance. Men helt konkret kom strukturpolitikken i højsædet. Arbejdsmarkedspolitikken den blev indrettet sådan en reduktion i ledigheden, den ville finde sted, og erhvervspolitikken blev gennemtvunget på en sådan vis, der skulle skabe bedre konkurrence i ikke konkurrencedygtige brancher. Og skattepolitikken blev tilpasset til at begunstige opsparing med henblik på betalingsbalancen, ved at man reducerede værdien af rentefradraget. Og så hvad kan man sige, til den sidste periode, hvor der var fokus, der så hedder fokus på langsigtede balanceproblemer, hvor det så var primært en venstreregering, der sad i spidsen her. Der gik man så hvad kan man sige, mere eller mindre sådan lidt all in på den her monetaristiske tilgang,
til økonomisk politik, hvilket også hænger lidt sammen med, at det var her i historisk sammenhæng, at det man kalder Washington konsensusen, den ligesom slog ordentligt igennem, hvor at monetaristisk politik blev særlig populært, og også, hvad kan man sige, markedsbaseret økonomisk politik var særlig populært, men her der indførte man egentlig et skattestop, og hvor man også slankede den statslige administration, altså man skar ned på den offentlige sektor, og så sammenlagde man egentlig de 175 kommuner til 98, som så også skulle være sådan en form af slankning af statsbudgettet for at optimere det mere. Så en masse institutioner og offentlige administrationer kom under samme tag, og så lagde man også stor lid til stordriftsfordele, og egentlig også effektiviseringsfordele, der så samlet skulle give et løft i kvaliteten. Men hvad man i hvert fald kan sige ud fra det her, det er, at Danmark, det er så gået fra tilbage i 70'erne til at være sådan lidt mere keynesiansk inspireret, til at være mere monetariske, som så også ligger i sammen med det jeg nævnte, at man ligesom følger med verden, i form af den her Washington konsensus. Den begynder at stå stærkere og stærkere, hvor at man så, hvor det egentlig er næsten den internationale opinion i, at monetarisme det så er vejen frem, eller det er det i hvert fald i den vestlige verden, som Danmark er en del af. Men ja, så til diskussionsspørgsmålet, hvilken en økonomisk ideologi der så vil passe bedst ind i dansk økonomisk sammenhæng. Altså hvis man siger, at hvis man skulle føre sådan en monetaristisk økonomisk politik, så ville man nok lade markedet tage mere over, og det ville så også, kan man sige, gavne konkurrenceevnen. Og som man så for den analyse fra Dansk Industri, så eksporten den er på vej ned, så det ville i hvert fald kunne hjælpe på det punkt der, så der kunne man i hvert fald argumentere for, at det ville skabe noget vækst, ved at eksporten den blev hævet. Man vil nok prioritere mere på strukturpolitik, og holde en lav pengemængde til formål for at holde inflationen nede, der så skulle være til formål for at have en stabil økonomi, og en stabil økonomi den vil så føre til jævne lønkrav og en god konkurrenceevne og en god betalingsbalance, samt have nogle mere eller mindre neutrale offentlige udgifter. Man kan sige, de ovenstående initiativer, de går så godt i spænd med Venstres økonomiske politik, som så også udlægges i bilag 5, hvor en lav inflation og rente, eller der går ud på en lav inflation, og at der skal være en lav inflation og en lav rente og en fast valutakurs og stabile offentlige finanser. Og så også at pengepolitik det kommer i højsædet, og en monetaristisk kurs den vil nok også understøtte det der bliver nævnt i bilag 2, hvor at man skulle åbne markedet mere, eller markederne, for nogle flere handelsaftaler, og noget mere frihandel, specielt imellem EU og USA, som det her bilag nævner, som så man også kan sige, at det kunne man så også argumentere for at vi skabe vækst i den sammenhæng. Der taler om, i hvert fald i teksten, at der er op til 14 milliarder kroner at vinde her for Danmark. Men hvis man skal gå mere over til en keynesiansk strategi, kan man sige, så kan man sige, at Danmark er inde i en lidt tør periode, så kunne man i hvert fald argumentere for, hvis man kigger på, at de i hvert fald ikke står så godt i forhold til USA og EU, så vil et offentligt engagement i samfundet i hvert fald gavne væksten. Og ja, altså, kan man lige nævne det, altså vi er inde i en lavkonjunktur, så der vil være brug for de der offentlige investeringer, der kunne få gang i hjulene og egentlig ledigheden ned. Sådan at man måske kunne begynde at opnå en produktionskapacitet,
Og nulvæksten, den er så ikke en del af den løsning her, som bilag 1 også påpeger, da det vil koste jobs i tusindvis og betyde en mindre lønfremgang.